Helt grundlæggende er der tre elementer ved tekstilforskalling, som man lige skal have med, inden man går videre. Der er noget omkring, hvordan tekstilet reagerer, bliver påvirket af en kraft. Og det handler om kædebueprincipper, som I kender fra Gaudi, der arbejder med de her kæder. Han brugte på hovedet til at bestemme de sådan optimerede strukturelle principper for sine byggerier. Med tekstiler så er det samme. Det er bare en række snit, en række kædebuer. Og her er det hængt ned fra fire punkter. Men det samme vil ske, når du har en forskalling, der sådan helt omslutter, et tekstil, der omslutter, bliver fyldt med beton. Der vil det her hydrostatiske tryk fra betonen skabe de her linjer, især når der selvfølgelig er en modstand i tekstilet, det bliver holdt sammen. Og det er jo en utrolig effektiv måde at støbe på, når træk, altså de her egenskaber i træk, som tekstil er rigtig god til, når det bliver udnyttet i en forskalling. Så kan du have et meget let materiale, som tekstilet, til at bære den rigtig tunge beton. Jeg har et eksempel med. Det der er beton. Man kan næsten se, den har været hængt ned her fra toppen, og den er så blevet formgivet, og den er svulmet lidt ud. Den har fire klamper eller formbinder i midten, som så har gjort, at den ikke blev helt kuglerund. Jeg lægger den lige her. Den er ret tung. Det andet princip handler om, at i hvert fald når man bruger vævede tekstiler, så er de faktisk en lille smule porøse. Og det er der det er ret godt faktisk, at det sveder lidt, når man hælder betonen i. Fordi tit er der lidt mere væske i betonblanding, for at den faktisk kan flyde. Og det kan så ligesom svede ud igennem membranen, som det så bliver. Her er det billede af en bomuldsdug, hvor der er vanddråber, der er sivet ud igennem en betonstøbning. Og det skaber en relation, eller ikke en relation, det påvirker det, der hedder vandcementtallet i overfladen af betonen, så når der faktisk er mindre vand og mere cement, og så bliver den stærkere. Det kan vi godt lide. Det også betyder selvfølgelig, at når man har den her skrøbelige overflade, så skal man også passe på, at betonen får lov at hærde. Men det er et andet spørgsmål. Det sidste, og nu kan vi vende tilbage til min lille ven her, min lille pude, det er, at, også jeg var allerede inde på det tidligere, det er den her aflæselighed af, hvad er det, der er sket. Man kan kalde det sådan en narrativ, en fortælling om tilblivelse. Man kan simpelthen se, hvad der er på spil, i hvordan at betonen, konstruktionen er kommet frem. Og det er der jo nogle meget poetiske fortællinger i, især i dag, hvor det hele er enormt industrielt fremstillet og foregår i robothaller og alle mulige steder. Så er det rart, at man kan se en lille syning eller en fold, kunne man synes. Jeg vil komme ind på nogle forskellige måder at bruge tekstilerne på, fordi tekstilerne, at forstå tekstilerne, hvad de kan, sådan rent konstruktivt, betyder jo ret meget i forhold til støbeformen. Hvis en støbeform er lavet af træ, så ved man ret meget om, hvordan man snedkerer. Hvis en støbeform er lavet af tekstil, så er det godt at kigge på, hvad der er særligt ved tekstilerne. Jeg har fået lov at låne nogle slides fra en af pionerne for det her område. Det er en professor, der hedder Mark West i University of Manitoba i Canada. Og de arbejder med blandt andet sådan en lille simpel ting, det her der er en lille knappenål, sådan en lille ting, som at når man hiver tekstilerne, eller når man lige hiver lidt, så kommer der en fold her. Og hvis man får folden til at være stiv, så kommer der en konstruktiv, ret stærk formgivning. Og hvis du så endda kan få variere din overflade, så bliver den dobbelt krum, så bliver den endnu stærkere. Det her det er så nogle gips, små gipsmodeller, hvor de gode folk har brugt et tekstil, de så har kommet tynd lag gips på udenpå, og så har de så kunne vende den om. Og der er der den fordel af, når man hælder betonen ned, så spændes tekstilet ud, og når man så vender det om, så kommer der sådan en kompressionsskal, som får en rigtig god styrke. Så her kan man sige, der bruger man tekstilet til at lave en fast støbeform, men den har en ret avanceret formgeometri. Og her kan man se, den ene side er krum her er den flad, og så har de så, jeg tror, photoshoppet det sammen, hvordan man kunne forestille sig det her som nogle ret lette spænd, nogle bjælkeagtige T-bjælke ting, der spænder meget langt. Og her i en større skala, der har de lavet en halv, det ligner jo nærmest en val, det er så meget organisk ud. Det her det er tekstilet, inden der kommer beton på.
Og her kan man så se den der faste form, de lavede først, og så den tynde skal udenpå med en armering, som faktisk også er lidt tekstil. Og det er jo fordelen, når man arbejder med i hvert fald flade tekstiler, så den måde, de deformerer på og folder, hvis du så har en anden flade, så kan du få den til at tilpasse. Og det har de gjort her, plus at de også har arbejdet med en fiberarmeret beton. Men de er heller ikke de første. Der er ingen, der er de første. Vi er aldrig de første. Allerede i 40'erne var der også et patent, som handlede om lige præcis det her med, at den her dobbeltkrumme skal kunne noget særligt. Kombinationen af træk med tekstilet og betongen, det kunne noget særligt. Det her det er en ingeniør, der hedder Kurt Billig, der fik et patent, som simpelthen bestod af en række rammer, han stillede op, og mellem dem spændte han hæsjern ud, kom et tyndt lag beton på. Det gjorde så, at hæsjern ligesom sank lidt sammen, og på den måde skaber de her ribber, som man kan se. Og ved hjælp af de her bare to retninger, kommer der også den her dobbeltkrumhed, og den er simpelthen sådan en effektiv form, at man ikke behøver at armere det. Og han arbejder lidt videre med det i et eksempel her, og hvis man kender til en ingeniør fra Uruguay, som hedder Eladio Dieste, så vil man kunne genkende det her fra nogle af hans allerførste tegl, altså armerede teglkonstruktioner, som så videre blev udviklet derfra.